Velkommen i Grib Mulighederne teltet. Det er det telt, der er Forsknings- og Innovationsstyrelsen har været her sammen med GTS-institutterne og de danske innovationsnetværk. Vi er det, man lidt kompliceret kalder den innovationsinfrastrukturen, altså de initiativer, der skal hjælpe med at få ny teknologi og viden om nye muligheder, som forskningen giver, ud og arbejde i samfundet, og især i de små og mellemstore virksomheder. Og der har vi sat en række temaer til debat. Vi kommer vidt omkring. Nu er temaet vanddebat og spørgsmålet om den globale vandkrise skyller ind over os. Hvad gør vi? Og vi har... mit navn det er Ragnar Nielsen. Jeg er direktør i GTS-foreningen, og jeg skal prøve at styre slagets gang til debatten her. Og med os har vi da heldigvis nogen, der har forstand på emnet, hvilket jeg ikke kan sige så her. Jeg skal kun facilitere. Men vi har et fremragende panel. Her først Kirsten Brosbøl, tidligere miljøminister og Socialdemokraterne. Vi har Jørgen Rasmussen, som er direktør i DHI, som er et af GTS-institutterne, og som er dem, der arbejder rigtig meget med vand. Vi har Charlotte Thy, som er Sustainability Manager, bæredygtighedsansvarlig i Danish Crown. Vi har Carl Emil Larsen fra DANVA, Foreningen af de Danske Vandværker. Og vi har Walter Brüsch, som er geolog og seniorrådgiver hos Danmarks Naturfredningsforening. Så det er et ordentligt kompetent panel, der kan hjælpe os med at få svar på det her vanskelige spørgsmål om, hvordan vi agerer i forhold til den globale vandkrise. Vi har en ambition om, at det ikke kun skal være én vej fra panelet og ud. Vi har samlet, hvis du deler ud over det, så har vi et klikkersystem, et sådan et involveringssystem, hvor vi nu skal prøve at få svar på nogle spørgsmål og involvere jer i jeres holdninger til, hvordan det kan se ud. Og vi kan da sågar lade panelet klikke også. Så kan I da også lige se, om I har jeres, om I kan stå mål og blande jer lidt i holdningerne her i salen. I er jo kommet, fordi I har holdninger. Hvis I lige det første, I gør, I trykker på den knap nede i hjørnet, der hedder Channel, der skal så stå 41 i displayet. Og så, hvis der bare gør det, så behøver I ikke interessere jer mere for det. Og hvis ikke der gør, så få lige en anden. Så er I klar? Vi vil være klar til det første spørgsmål med det. Det er, hvor stor en andel af det danske drikkevand produceres af grundvand. Og der er 3 svarmuligheder. Det er 99%, det er 69%, eller det er 49%. Så trykker I simpelthen på A, B eller C på det lille display. Og så kan I, så har I udtrykt lidt om jeres viden på feltet. Og vi får et startpunkt for forsamlingen. Er den god? Vi kører og ser resultatet. Bum. Der var en fordeling her, hvor 84% af de tilstedeværende mente, det var 99%. Der var en enkelt, der mente, det var 69%. Og der er 2, der mener, det var 49%. Og her har vi jo heldigvis Carl Emil sted, og hvad det rigtige svar her er? 100%. 100%. Okay, men man skal aldrig udtale sig absolutter, det har jeg engang været. Så derfor så må det være det, de 99. Ja, det er godt. Så har vi det næste spørgsmål, for sådan lige at vi får løbet tingene lidt i gang, hvad det handler om det her. Det er over lidt en anden ende. Når vi producerer jo kød i Danmark, oksekød. Hvor meget vand går der til at producere 1 kilo oksekød? Er det 1200 liter vand? Er det 5600 liter vand? Eller er det 15.500 liter vand? Det ved jeg ikke sige. Bum, der var hurtige resultater her. Nå, der er 21%, der siger det er 1200 liter. Der er 47%, der siger det er 5.600 liter. 32% siger 15.500 liter. Og igen, jeg er heldigvis eksperter til stede. Jørgen, hvordan er det nu, det ser ud, det regnskab? Ja, nu husk det, men jeg mener, det er 15.500. Ja, det er også det, jeg har læst mig til. Ja. At det faktisk er voldsomt meget vand, der... Er det rigtigt? Danish Crown ved det måske, men det var oksekød det her, så er det måske ikke lige jeres. Jo, altså alt kød det er også. Ja. Også oksekød. Nu er metoden jo ikke helt på plads, altså, så det er det tal, der sådan cirkulerer. Men når metoden kommer på plads, og vi får regnet på det sammen med DHI, så er vi blevet klogere. Ja. Jeg kan fortælle, at vi har senere i dag klokken 4, har vi prøvesmagning af insekter, som nogen jo kan mene er fremtidens proteinproduktion. Ja, nu skal du ikke, den åbner vi ikke, du kan komme igen og diskutere senere. Men de siger så, at det er en faktor 1000 mindre, de bruger til at producere 1 kilo protein af vandforbruget til at producere insekter. Så der er nogle spændende muligheder af det.
Så er der sidste lige warm-up spørgsmål her. Er du bekymret for den globale vandkrise? Der er 3 muligheder. Ja, jeg frygter, at det globalt set vil føre til tørke, sult og oversvømmelser. Nej, for vi kommer ikke til at mangle vand i Danmark. Og nej, for ny teknologi vil løse problemerne. Så klikker vi ind, ser, hvordan ser det ud. Ja, der er frygt her i publikum for den globale vandkrise. 75% mener det. Men der er også nogle teknologioptimister. 25% mener, at vi skal nok få arbejdet os ud af det her. Og her vil jeg ikke spørge panelet om det rigtige svar, fordi det er jo meningen til del af debatten. Det er det, vi skal diskutere. Vi skal komme frem til noget mere viden på det her felt. Så med det er vi klar til at gå i gang. Skal vi ikke lige lægge den der klikker i skødet, og så tager vi lige og giver hinanden en hånd for de her forrygende første runde. Det kan også være, at der er nogen, der bliver nysgerrige. Hvorfor klapper de? Der kan vi måske være med. Så kommer de ind og er med. Det er altid os. Vi havde lige yderligere lidt faglig input. Vi tager først Carl Emil, der lige kort lægger op til, hvor er det debatten står på det her felt. Yes, jeg er blevet bedt om at se på muligheder og udfordringer for vand i Danmark og globalt set. Og jeg vil sige, at dansk vandteknologi, det har et fantastisk godt brand. Vi kan producere, vi har anlæg, der kan producere energi, så vi kan måske på længere sigt flytte os fra at betale for at få renset jeres renseanlæg til, at I får penge for, hvis I leverer renseanlægen. Det er jo en fantastisk udvikling, vi kan se i møde. Vi har verdens laveste vandtab. Der findes en database, hvor de 26 ud af 27 nummer 1 værker, det er DANVA-medlemmer. Vi er simpelthen tæskegode. Det skal vi selvfølgelig udnytte. Der er global vandkrise, der er behov for ydelser og teknologier alle steder, og derfor så er branchen gået sammen og har forsøgt i mange år at blive enige om, hvordan kan de offentlige ejere, det er jo ikke os, der skal ud og sælge, hvordan kan vi hjælpe det danske erhvervsliv med at sælge den her vandteknologi. Først i 2015, da vores daværende miljøminister, Kirsten Brosbøl, kom i spidsen for projektet, så lykkedes det faktisk at få forenet den danske branche og få lavet det, vi kalder Vandvision 2015. Og det var rimelig ambitiøst. Vi sagde, at vi ville fordoble eksporten på 10 år, og indtil videre, nu hvor vi har målt på det i 2 år, så er vi faktisk foran det mål. Og det sjove er, at branchen taler sammen på en ny måde, og den uenighed og den flider, der har været om, hvem der skulle tjene penge og hvem der skulle gøre hvad, den er fuldstændig væk. Og det skal vi derud og udnytte. Så sker der jo bare det, vi har også nogle udfordringer, så let er det ikke, at vi har fået en regering, som nu har barslet med en ny forsyningsstrategi, eller er ved at gøre det. Og der forsøger man igen at bagvejen og snige privatisering ind. Og det, der måske er unikt ved Danmark og vores vandsektor, det er, at den ikke er privat, og det gør, at vores medlemsvirksomheder, de kan fungere som åbne laboratorier for hele det danske erhvervsliv, uden at de behøver at være bange for, at deres viden kommer til konkurrenten. Det er vi bange for, at det ikke sker, hvis vi får en privat drevet sektor, og specielt så vil der ske det, at vi får udenlandske selskaber ind, og jeg tror faktisk, det vil betyde, at vi vil få færre danske jobs, hvis man åbner op for det. Det var vist 3 minutter. Det var det. Meget fint. Så er der lagt op til debat. Vi får lige lidt mere ekspertinput her, hvor Jørgen han lægger. Ja, tak Ragnar. Jeg skulle lige prøve at tegne lidt den globale situation, den globale udfordring, vi har. Og hvis vi kigger på det, så kan man sige, at den dårligt stillede milliard af jordens befolkning, de er meget fattige, de sulter, de mangler vand, og de har ingen elektricitet. Og yderligere kan man sige, 2,5 milliarder af jordens befolkning, de har ikke adgang til ordentligt toilet og sanitære forhold. Det er i dag. Hvordan ser det ud, hvis vi kigger i sådan frem mod 2050, hvor vi går fra at være 7 til måske 9,5 milliarder mennesker? Ja, så vil behovet for fødevarer, for vand og for energi stige med 60-70%. Jeg siger fødevarer, vand og energi, fordi en af, udfordringerne, eller måske også en af løsningsmulighederne, ligger i bedre at forstå sammenhængen mellem fødevarer, vand og energi. Vi bruger vand, når vi producerer fødevarer. 70% af verdens vandforbrug går til fødevareproduktion. Vi bruger vand, når vi laver energi. Vi bruger energi, når vi producerer fødevarer, og vi bruger energi, når vi skal håndtere vores vand. Så der er en tæt sammenhæng mellem vand, energi og fødevarer. Har vi vandmangel på jorden? Nej. Ikke hvis vi tager sådan det store gennemsnit. Udfordringen er, at vandet ikke er ens fordelt i tid og steder i forhold til der, hvor folk lever. Der er store dele af jorden, hvor der er tale om fysisk vandmangel. Det nordlige Afrika, Mellemøsten, Centralasien, det nordlige Kina. Hvis vi kigger på sådan den vestlige del af verden, så Kalifornien,
er virkelig truet på deres vandsituation i øjeblikket. Det nordlige Brasilien er, Australien har også store udfordringer. Så det er ikke kun et udviklingslandsproblem, at vi mangler vand. Der er også tale om noget, vi kalder økonomisk vandmangel. Det vil sige, at det er lande, der er måske vand nok, men de har ikke den økonomiske kraft og styrke og governance, som vi kalder det på dansk, til virkelig at udvikle de her vandressourcer. Og der er hele Afrika faktisk i spil. Så det er den sociale, sådan lidt dystre udsigt, altså de skæve fordelinger af vandressourcerne, som gør, at der er en udfordring, selvom der er vand nok på kloden. Hvis vi kigger lidt på det sådan erhvervslivets synspunkt og holdning til det her, så en gang om året, så mødes verdens førende erhvervsledere og politikere og organisationer i Davos, det der hedder World Economic Forum. Og de sidste 5 år, der har vand været højt på dagsordenen, vandrisikoen, i de årlige rapporter, denne her organisation udgiver. Og i år i 2016, hvis man kigger i et 10-årigt perspektiv, så var 4 af de 5 store udfordringer i vandrelateret. Altså den generelle vandkrise, udfordringerne med at tilpasse os klima, altså klimatilpasning er først og fremmest noget med vand at gøre. Vi mærker klimaændringerne gennem vand. Naturkatastrofer, mange af naturkatastroferne er vandbårne. Og så produktion af fødevarer, som jeg sagde, vi bruger rigtig meget vand. Så der er en rigtig god grund til, at FN i september under Lykketofts ledelse satte sig ned og vedtog blandt 17, bæredygtighedsmål og frem mod 2030 et separat mål på vand, som både prøver at adressere den globale udfordring med vandsforsyning og sanitet, men også vandkvalitet, vandeffektivitet, bevarelse af økosystemer osv. Et dedikeret mål på vand. Der er 6 andre af de 17 mål, der også har en delmål. Og der er yderligere 6, der burde have det. Så vand er i virkeligheden det, der binder mange af de her bæredygtighedsmål sammen. Yes, det var det, jeg vil sige her. Ja, tak skal du have. Og det jeg mærke til, at der bliver noteret lidt på bloggene her under oplæggene, så jeg synes simpelthen, at vi skal have resten af panelet ind og høre kommentarer til de ting, der kommer frem her. Kirsten, du havde jo ansvar på et tidspunkt og sluppet det lidt igen. Hvad er status? Hvordan ser du situationen? Jamen, jeg har noteret mig det, som Carl Emil også siger, nemlig at det, at vi lykkedes med at få samlet branchen, få lavet et stærkt offentligt-privat samarbejde, etableret en platform, hvor de aktører, der skal bære den her branche videre og sikre, at vi både kan skabe nye gode danske arbejdspladser inden for vandbranchen, men også kan bidrage til at løse nogle af de kolossale udfordringer, der er globalt, at det rent faktisk er lykkedes. At vi ser nu i eksporttallene, at vi er godt på vej til at nå den meget ambitiøse målsætning, vi satte os med vandvisionen. Så det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Jeg fik forleden dag, da jeg var til Dansk Miljøteknologis årsmøde, at vide, at noget af det benarbejde, vi lavede ude i Kina, mens jeg var minister, det også nu har resulteret i, at vi skal have bygget 100 nye danske vandværker i Kina. Og det siger jo lidt om, at når de områder af verden, som er mest udfordret på vand, altså når jeg hørte på de udfordringer, vi står med i Kina, så tænker man jo bare, Gud fri mig vel, altså der er virkelig noget at arbejde med her. Hvor er det så, de ringer hen, når de skal finde ud af, hvem der kan løse de problemer? Ja, de ringer til os. Sådan skulle det også gerne være i fremtiden. Og det er derfor, vi også har med vandvisionen jo fat i, hvordan er det så, vi bliver ved med at være de førende. Fordi det tror jeg også er vigtigt, at vi husker på. I dag kan vi bidrage til at løse nogle af de her problemer fra dansk side. Vi er rigtig godt på vej med at indfri vores vision. Men den politiske opgave, vores opgave nu, synes jeg jo er at sige, hvordan sikrer vi, at vi også er der, at de ringer til os om 10, 15 og 20 år, når de skal til at løse de næste udfordringer. Så det kommer jeg tilbage til, hvordan vi skal gøre det, ikke? Ja, vi tager lige en runde her, hvor andre også kommer til. Der er tid. Ja, hvordan ser Danish Crown I ser i situationen omkring de her ting? Jeg vil sige, at vi melder ind på både den der teknologi og adgang til vand, fordi at vi er jo producent af fødevarer. Og for at kunne agere på de markeder, hvor vi kan få en højere pris for de danske produkter, som er en forudsætning for, at vi kan have arbejdspladser i Danmark, så har vi behov for at have en høj fødevaresikkerhed, og det hænger så sammen med, at vi har et vandforbrug til at have den her høje fødevaresikkerhed. Så for os, der er adgangen til vand af en høj kvalitet, det er en forudsætning for, at vi kan producere i Danmark. Og der er vi jo glade for, at nogle af Carl Emils medlemmer, de leverer
godt og sikkert drikkevand til os. Det er også vigtigt for os at spare på ressourcen. Altså vi er jo en branche, der er meget konkurrenceudsat og som har ekstremt fokus på vores omkostninger. Så vi har i 30 år haft en intern sport i, hvem der sparer mest på vandet. Hvor meget er det, hvad er omfanget? Altså når I sparer på vandet, hvor meget reducerer I så med da man startede på det her, der brugte man cirka 1000 liter vand på en slagtning. I midten af 80'erne var vi nede og bruge 630 liter vand på en slagtning. Og de gode slagterier i dag, de bruger omkring 180-200 liter vand på en slagtning. Og det er altså godt sådan lige for at eksemplificere, altså hvad snakker vi, er det din måde, man renser og vasker spul, altså er det teknologier, der bliver implementeret, eller er det metoder mere, eller hvordan? Det er metoder og adfærd, at have en god, omgang med ressourcen. Vi har benchmark-systemer, vi følger op, vi deltager i teknologiudviklingen. Undervejs på den her rejse, der har vi jo så altså også fået flere og flere automatiserede processer ind, som er mere vandkrævende, hvor vi bruger mere vand, og vi bruger varmt vand, det vil sige, at vi bruger også mere energi til at varme vandet op. Okay. Så det er sådan en intern sport i Danish Crown at spare på vandet. Men altså, I er gået fra 1000 liter vand på en slagtning til 180, var det du sagde? Ja. Det er der trods alt en reduktion, men der er stadig mere at hente. Nu har vi brug for et teknologispring, kan vi se, og derfor så er vi så gået med ind i det her samfundspartnerskab omkring vand og vandbesparelser, og hvor vi godt vil se på at finde nye måder at spare vandet på, eventuelt recirkulere noget vand, og også vi vil godt tænke os at prøve en gang at rense noget af vores procesvand og se om vi kan bruge det til andre formål. Vi tør ikke, som tingene er i dag, at det kommer i nærheden af vores produkter, fordi vi må igen ikke gå på kompromis med fødevarekvaliteten. Men det kunne da godt være, at man ikke skulle skubbe lort ud af en svinetransporter med vand- og drikkevandskvalitet. Det kunne være. Det kunne være. Der er nogle paradokser i nogle af de her ting. Så der var der enkelte steder til fat. Så har vi med fra Danmarks Naturfredningsforening, Walter Busch. Hvad siger du? Busch? Vi siger Walter. Så er vi kørt. Vi siger Walter. Så bliver det nemmere. Så når I kigger ud i landskabet, hvordan ser det så ud med, hvis vi starter her i Danmark, jeres perspektiv på brugen af det danske vand? Ja, vi er jo meget bekymrede, fordi de her år så oplever vi jo en stærk stigende forurening af det danske grundvand. Vi har lige fået en ny lovpakke, den såkaldte landbrugspakke, som jo betyder, at vi får omkring 10% yderligere belastning af det højtliggende grundvandsmagasiner med nitrat, og det vil også medføre, at vi får en yderligere belastning af pesticider. Og det er jo stærkt bekymrende, fordi det ender jo med, hvis vi fortsætter med at bruge så meget nitrat, så mange pesticider, at der ikke er et råstof nok til de danske vandværker. Så derfor skal man selvfølgelig gribe ind, og man skal gribe ind i rodzonen. Det med, at man siger, at de pesticider, der bliver fundet i dag, alle sammen er forbudte, det er helt korrekt. Men de pesticider har været tilladt tidligere, og det vand, vi indvinder i dag, det er faktisk 30-40 år gammelt. Så de pesticider, vi bruger i rodzonen, eller som kommer ud fra rodzonen i dag... Altså rodzonen, det betyder, at man smider ud på marken? Ja, simpelthen. Eller ude i haverne. Eller i haverne, ikke? Det vil jo først ende nede i vores drikkevand om 30-40 år, og så er det for sent. Derfor skal vi faktisk gøre noget ved det her problem i Danmark i dag, hvis vi også skal sikre rent drikkevand til danskerne. Og så har vi jo så det globale perspektiv, og det er faktisk ret alvorligt, fordi det er vi jo også interesseret i Danmarks Naturfredningsforening, fordi vi har jo faktisk kun en ressource på cirka 3% af den samlede vandmasse på hele jorden, som faktisk er ferskvand. Og der er 2/3 af det er faktisk bundet op i polarisen. Så der er kun 0,8% tilbage, og de er ulige fordelt. Ørkenen breder sig i Afrika. Vi kan se, hvordan der kommer vandmangel nede i Sydeuropa osv. mange steder. Og det betyder jo, at vi faktisk står over for en global krise, som betyder, at vi får folkestrømme op mod os, fattigdomsflygtninge osv. Og det kan vi er bare nødt til at acceptere, at det er sådan. Og der skal politikerne selvfølgelig også være fast i køret. Ja. Der bliver slået nogle række forskellige temaer ind. Jeg skal lige høre, der er nogen i salen, der lige vil ind med en kommentar her. Så er der mulighed for det. Der har vi en... Den skal lige tændes. Nu er den blevet bundet fast her. Er den tændt? Ja, det er. Mit navn er Uwe Loland. Jeg har arbejdet med grøn teknologi i 38 år, efter et besøg i USA i 78 på The New Alchemy Institute på Cape Cod. Jeg lavede det første grønne rensningsanlæg på Bornholms Naturskole for 30 år siden, hvor vi rensede sort og gråt spildevand til udledningskravet og lå vandet siv til grundvandet.
Jeg blev senere bedt om at komme over og fortælle yngre ingeniører om, hvad grøn teknologi var for noget. Det var i 87. Det var der ikke nogen, der anede noget som helst om. Vi lavede en konference på Karlslunde Feriecenter og lavede bagefter Selskabet for Grøn Teknologi, som jeg så er opfinder af. Og det er så gået videre fra Ingeniørsammenslutningen til IDA i dag. Senere tog jeg til København, da Bornholm var lidt langsomt i spyttet, så jeg lavede et afløbsfrit køkken, hvor jeg vaskede op og vaskede tøj det samme vand i 2 år. Senere et vaskeri ude i Folaven, hvor vi rensede 15 tons vand i døgnet til drikkevandskvalitet og brugte det samme vand i 5 år. I øjeblikket er jeg ved at lave et stort anlæg ude i Rønne på Victorvask, der er et industrivaskeri, og der skal vi rense 15 tons vand i døgnet til drikkevandskvalitet på alle parametre. Vi har kørt test i 1 år, og tingene fungerer. Der er 23.000 vaskerier på global plan, der ikke har vand nok, så jeg mener, der ligger nogle arbejdspladser her. Der er endnu et eksempel på en dansk styrkeposition, som Ola var med til at få op at stå. Er det bare lige derudaf, at vi skal bare have samlet parterne i vandsektoren, og så sammen med nogle eksportvirksomheder, så er der udaf. Altså det klinger lidt for mig, at det her med, at vi har nogle offentligt ejede selskaber, der skal til at måske interessere sig for noget andet end lige det, og få noget vand op, og få det ud og blive brugt af forbrugerne og tilbage og renset. Giver det ikke en defokusering i vandsektoren for den danske forsyningssikkerhed, hvis I skal til at beskæftige en hel masse med eksport og ting og sager? Karl-Emil. Nå, det var til mig. Ja, det var det. Det skal vi jo ikke. Vi skal da ikke ud og eksportere. Nej. Det er andre, der må gøre det. Vi stiller bare vores ressourcer til rådighed, vores viden til rådighed, og vi stiller os til rådighed som reference og virksomheder. Men det er jo ikke os, der skal ud med laktasken. Vi har jo ikke noget, vi skal ikke ud og tjene. Det er ikke det offentlige, der skal ud og døde forretning. Det er det private erhvervsliv. Vi stiller lige den viden og de anlæg, vi har til rådighed, og viser gerne, at det er DHI's modeller. Det er grundforskningspumper, der er verdens bedste. Det er der ingen tvivl om. Så det er vores rolle i det her. Ja, men så er jo alt jo nemt. Altså, jeg kan sige, hvor har vi konflikten? Er der noget, Kirsten, vi ikke når? Er der noget, vi ikke kan opnå? Jeg mener jo, vi kan nå rigtig langt, også med de nye rammer, vi har skabt for et stærkere offentligt-privat samarbejde. Altså, vi lykkedes jo også med at lave en bred aftale om en ny vandsektorlov, som jo, nu må vi se lovgivningen, om det også indfrier vores forventninger, ikke også? Det var også vanskeligt at ligesom komme helt derind, hvor er det her, rammer vi plet her? Og det håber jeg selvfølgelig, vi gjorde, fordi det, som jeg synes er den kolossale styrke her, det er, at når kineserne ringer, ja, så har vi faktisk nogle state-of-the-art forsyningsselskaber her i Danmark, som vi kan tage dem med ud og vise dem. Og hvor vi kan sige, at her har vi altså et hjemmemarked, hvor vi kan se, at tingene fungerer. Altså, når jeg havde besøg af den kinesiske vandminister, så var han var jo fuldstændig målløs over, når vi kunne fortælle det her med, det er 100% grundvand, vi drikker i Danmark. Når vi kunne fortælle om vores water pricing system, som jo har gjort, at vi også har tur at sætte en pris på vand i Danmark, som faktisk er noget af det, man rundt omkring i verden jo mangler at implementere en struktur, som gør, at man også kan værdisætte vandet. Men er det særligt dansk, at vi tager penge for vandet? Jamen, der er mange steder i verden, hvor man ikke gør det, og derfor kan man sige, så har man den her usikkerhed i forhold til, hvad er det egentlig, vi kan gøre, og man kan sige, mange af udviklingslandene, der er sådan tilbageholdenhed med at gøre det, fordi man siger, jamen så, hvordan skal de fattige så have adgang til vandet? Men det er faktisk med til at sikre, at vi har en struktur, hvor vi også kan netop få udnyttet hele den her teknologi. Så jeg synes jo, det offentligt-private samarbejde her er utrolig stærkt, og det er det hjemmemarkedet, og det, at vi har demonstrationen on the ground her, der gør, at vi kan eksportere de her løsninger. Men det er klart, det er jo ikke Karl-Emil, der skal ud og gøre det. Det er de danske virksomheder, der skal gøre det. Og der har vi også nogle udfordringer i at sikre, at vi ikke kun har pumperne, men at vi også har hele, kan man sige, laget af små og mellemstore virksomheder her med, som jo i virkeligheden er super innovative, men som har en udfordring med at få deres produkter ud på verdensmarkedet. Ja. Jeg har markeret Charlotte og Karl-Emil, og også Jørgen, og så har du også et spørgsmål salen. Ja, altså jeg er jo meget glad for, at du, Karl-Emil, siger, at det ikke er forsyningsselskaberne, der skal ud og eksportere vandudstyr, fordi for både borgere og virksomheder i Danmark, jamen altså, vi kan ikke tage vores rør og gå hen et andet sted. Altså, der kommer det vand ind, som kommer ind gennem røret, og vi kan komme af med vores spildevand ud af det rør, der nu går ned til det nærmeste anlæg.
Og derfor så, når man har med sådan nogle monopolselskaber at gøre, så er det jo altså vigtigt, at man ikke betaler mere, end det koster. Og når vi andre vil lave investeringer, så har vi også brug for, at de investeringer, vi laver, de medfører et afkast. Når man investerer i vandsektoren, så skulle afkastet jo gerne, når man ikke har privatiseret sektoren, så skulle afkastet jo gerne medføre, at borgere og virksomheder, de så får den her ydelse billigere. Så det er jeg rigtig glad for, at du lige pointerede. Ja, du får lov, Karl. Det var egentlig det, fordi jeg synes, du har været så flink indtil nu. Jeg har diskuteret flis så mange gange, og det er selvfølgelig, det er ingen tvivl om, det er jo vores medlemsvirksomheds første opgave, det er at sikre rigtig god kvalitet til den lavest mulige pris. Sådan er det. Så det er det. Jeg vil godt nævne, eller lige kommentere en enkelt ting, og det var noget, du sagde, Kirsten. Du synes, det var vigtigt, at det også var Danmark, man ringede til om 20 år eller 10 år var. Og der synes jeg, at politikere har nok. Jeg synes, man har mistet teknologiudviklingsfokus. Jeg synes ikke rammerne for, og det tror jeg, Jørgen vil give mig ret i, jeg synes ikke, vores rammer til at udvikle er så gode, som de burde være. Så der kunne jeg være bange for, at man begynder at ringe andre steder hen om 5-10 år. Ja. Ved du det, Jørgen? Ja, du må gerne overraske os her, om at du ikke vil give Carl Emil ret. Jeg vil give Carl Emil ret, selvfølgelig vil det. Rammerne er, altså Danmark, vi siger, at vand skal være det nye vind. Og der er en grund til, at vind er blevet, hvad vind er. Der er satset massivt udviklingsmæssigt og investeret i udviklingen af grøn teknologi i Danmark. Og ikke på nær samme måde på det miljøteknologiske område. Men det kan vi måske lige komme tilbage til, fordi altså en af måder at finansiere sådan en forskning på, det er jo, at man som forbruger måske betaler 25 mere per kubikmeter vand. Din vandregning vil stige med noget, der ligner 10 kroner om året. Så har vi 50 millioner kroner ekstra til at understøtte forskning og udvikling. Det kan Charlotte måske have en holdning til, at vandet bliver lidt dyre. Men jeg vil godt lige have fat i det her med det gode samarbejde i vandsektoren. Og det er rigtigt, vi er blevet meget bedre til at arbejde sammen. Jeg sagde, at en af de store udfordringer, det ligger i vand, energi, fødevare, nexus. Og det, der er situationen globalt set, vandsektoren har snakket med sig selv i 30 år. Vi skal til at tale med de producerende erhverv. Vi skal til at energisektoren skal forstå vand. Fødevaresektoren skal forstå vand. Og derfor er det helt afgørende, at vi får de samarbejde med store vandforbrugende industrier. Nestle er verdens største private forbruger af vand. Unilever bruger rigtig meget vand også. 15% af vandet, det er de produkter, de får ind. 1% af deres produktion. 85% af det vand, de bruger, der bliver brugt, det er brugen af deres produkter. Og de interesserer sig for hele værdikæden, så de tænker på vand hele vejen rundt. Og det skal de store vandforbrugende industrier gøre. Så vi skal have dem med ombord. De skal være med til at eksportere, være fyrtårn. Vi skal have gode projekter på den vandforbrugende industri, for at kunne eksportere de her løsninger. Så vi er godt på vej, men dem, der ikke lige tænker sig af vandfolk, de skal også begynde at tænke vand. Charlotte. Godt. Vi har Walter på listen, og der var en kommentar, du får også lov at svare, Charlotte, det her med, om vi skal tage nogle flere penge fra vandet, så vi kan få genereret nogle projekter. Og så havde vi i salen, hvem havde markeret? Det var, den tager vi lige først, fordi vi skal have involveret. Nå, så må du lige rejse dig. Og så du skal lige du skal bruge mikrofonen, ellers kommer det ikke med på filmen. Kan I høre mig? Ja. Jeg hedder Jesper Stenberg fra Energi og Vand, Greater Copenhagen Living Lab. Og vi er et samarbejde mellem Københavns Kommune og HOFOR, et af de helt store forsyningsselskaber. Og der er ikke nogen tvivl om, at også HOFOR kan mærke et stort ønske fra den politiske scene om at bidrage til den her vækstdagsorden. Men der er jo altså nogle juridiske problemer, som handler om, hvor langt må de gå, hvor ligger snitfladerne, hvordan er det egentlig, og der er rigtig mange aktører, både kommunale, regionale, DHL, Teknologisk Institut, der er masser af aktører, som godt vil, men hvor går grænsen i forhold til eksport? Hvordan sikrer vi de her private, dem der skal ud med laktaskerne? Det er virkelig interessant. Altså de sikrer dem på, altså sikrer dem i forhold til... Sikrer, at når vi modtager kineserne, når vi viser frem, når HOFOR er ude og viser de her løsninger, når alle andre forsyningsselskaberne, når man har været ude hos Teknologisk Institut eller Danmarks Hydraulisk Institut, vi har fundet løsninger. Hvordan er det så ligesom, at vi får omsat det til salg, til eksport, til laktaskerne? Og det sker ikke nok? Det sker ikke nok, og der er nogle juridiske problemstillinger der. Okay, der er noget jura alligevel. Det hele var ellers meget flot nu. Men så kan der være, der er nogle problemer, vi skal løse alligevel. Men
vi har også nogle markeringer, så vi prøver lige at holde et valg, og Charlotte får lov, og så vender vi lige tilbage til den her med, om er der alligevel en kerne i forsyningsvirksomhedernes jura, der gør, at det ikke helt går så nemt, som jeg synes, vi sagde i første runde. Jo, men jeg vil egentlig vende tilbage til det med priserne, der koster vandet. Ja. Fordi vi har faktisk i Danmark mange steder en stor overindvinding af vand. Vi indvinder mere, end vi egentlig må, hvis der også skal være vand til en and i en å, eller hvis der skal være vand i søerne, som er god kvalitet. Og en af grundene til, at vi faktisk ikke har en dramatisk overindvinding af vand i dag, det er, at vi har de grønne afgifter, som har betydet, at vandforbruget gennem de sidste 20 år er faldet dramatisk. Så derfor er det utroligt vigtigt at fastholde de her dyre vandpriser. Det kan godt være, at man skal have nogle specialaftaler med industrien. Det kunne jeg godt forestille mig. Men hvor industrien får nogle særaftaler og ikke behøver at betale afgifterne. Men vi skal simpelthen sikre, at vi også fremover kan indvinde vand, som kan genskabes i samme takt, som vi forbruger det. Og derudover så vil jeg også sige noget omkring privatiseringen af vandsektoren. Det vil være fuldstændig vanvittigt, hvis man gør det. Fordi det betyder, hvis man laver en privatisering, at man skal, hvis man sælger vandværkerne til højstbydende, at så skal de drives som private virksomheder, det vil sige med så få omkostninger som muligt, og så sparer man både på analyser og på sikkerhed og på alt muligt. Det har vi set andre steder i verden. Når man gør det, så betyder det simpelthen, at man får dårligere vandkvalitet, og man risikerer også sygdomsudbrud i befolkningen. Derfor skal vi fastholde det system, vi har i dag. Ja. Charlotte, du har også til det her med priserne. Og Jørgen, fordi jeg tror ikke, at de penge, Walter snakker om til de grønne afgifter, så vidt jeg har forstået, så er det nogle finansministeren passer på. De ryger ikke nødvendigvis ind i en forskningsfond, så vi kan udvikle de her ting. Så det er lidt, der er lidt nogle forskellige kasser i, og hvad skal vandet koste? Er det for dyrt i dag? Ja, vand er dyrt i Danmark. Vi har jo både egne boringer på nogle fabrikker, og så har vi andre steder, der får vi fra de lokale forsyninger. Og nogle steder, der flugter det med hinanden, og andre steder, der er det penge meget dyrere. Er det jo egentlig ikke så meget det, jeg vil reflektere over? Det var sådan Jørgens idé omkring en eller anden form for vand-PSO, ikke? Og et eller andet sted, jamen, så kan det måske være meget sympatisk, at nu får vi nogle penge krattet ind her, og dem kan vi så lege med, ikke? Og der er der ikke nogen, der blander sig i. Det er vores. Så kan vi lave noget udvikling for det. Vindindustrien, de har været på støtten i 30 år. Og PSO'en, den er gået stille og roligt opad. I dag der er den lemlæstende for konkurrenceudsatte erhverv. Og det er det, der sker, når man får etableret sådan en form for mekanisme, som man kan skrue på efter behov. Er den der først, så er den næsten umulig at slippe af med. Uanset hvor mange gode argumenter, der kommer på bordet, så er det fandme næsten ikke til at slippe af med. Er det rigtigt, Kirsten? Får vi lemlæstet vandsektoren med en det var ikke vandsektoren, men resten af de vandforbrugende virksomheder med en vand-PSO, som det bliver foreslået. Tror du, det er noget, du kunne gå ind for? Nej, jeg tror ikke, det er vejen frem. Jeg tror, det er rigtigt det der med, at de ryger ned i Finansministeriets kasse, og så er det jo en årligt tilbagevendende kamp at sikre, at vi får fundet midler til det, vi jo nu har fået etableret, også med lov, det miljøteknologiske udviklings- og demonstrationsprogram, som netop skal sikre, at vi har muligheden for at støtte udvikling af ny teknologi. Jeg er rigtig glad for, at vi fik lovfæstet det program, fordi det betyder jo, og det er jo med et bredt flertal i Folketinget, og det betyder jo, at nu har vi det. Udfordringen er, at nu har regeringen så valgt at skære på forskningsbevillingerne, og man har ikke mulighed for at sikre midler ud i årene til MUDP, fordi det er et slagsmål, der skal foregå hvert år, når vi skal fordele den der forskningsreserve. Det er udfordringen, synes jeg. Fordi det, der tror jeg er løsningen på, det som Carl Emil også har fat i, altså hvordan sikrer vi, at de ringer til os om 10 år. Jeg tror, det er en kombination af, at vi har et stærkt MUDP, at vi har et stærkt uddannelses- og forskningsmiljø, som sikrer, at vi kan få veluddannet arbejdskraft i fremtiden, og teknologioverførselen er selvfølgelig enormt vigtigt her også, fra vores vidensinstitutioner, og så at vi politisk fortsat har mod til at sætte nogle skrappe krav til vores til miljøreguleringen. Altså simpelthen regulering, fordi historisk kan vi bare se, at det er kombinationen af en modig politisk regulering af sektoren og krav til vores virksomheder, kravene til fødevareproduktionen for eksempel,
der presser vores virksomheder til at være innovative og finde nye løsninger. Og der kunne vi jo godt forestille os i fremtiden, at det kunne for eksempel handle om energieffektivitet i forsyningerne. Altså vi har jo i dag forsyninger, som er de facto energiproducerende, og det er jo sådan en ting, der kan blive et konkurrenceparameter i fremtiden, også hvis vi kan levere forsyninger, der ikke forbruger energi, men som producerer energi. Og det vil sige, der strækker vi ud, der snakker vi ikke bare om at pumpe vand op og ind i systemet, men også det, der, når det så er blevet forurenet, og den energi, der så er ophobet det vand, og den kan udnyttes. Altså så det hele kæden. Det har vi teknologien til i dag. Ja. Ja. Nu skal vi have et spørgsmål, der var markeret her. Ja. Jeg hedder Frans Lund, og jeg bruger jævnligt vand. Jeg vil godt tilbage på et eller andet tidspunkt til det der sidste spørgsmål, for jeg svarede af, at jeg frygtede denne her globale udvikling, men jeg vil godt have svaret C. Er der nogen af jer, der på et tidspunkt, jeg kan godt høre, at vi ikke er der lige nu, kunne fortælle, er der nogle teknologier undervejs? Hvordan er udsigten, måske på et globalt plan, for hvor det går hen af? Ja. Det vil jeg godt lige, jeg vil faktisk godt tage dig på ord og så sige, at den holder vi lige et øjeblik, fordi så kan vi lige have fat i klikkerne en gang mere. Fordi vi har lige, så runder vi lige den her med arbejdspladserne og eksporten. Fordi vi har et spørgsmål mere, og så kommer vi tilbage til dem teknologien senere. Det tror jeg, Jørgen han meget gerne lige vil hjælpe med. Så vi har, hvad den globale vandkrise kan betyde for Danmark. Hvad betyder det? Den har en option her. A, vi har ikke noget rent drikkevand i 2030. Hvis man mener det, så er der A, at Langeland bliver fuldstændig overstykket. Det var mulighed B. Og det kan blive starten på et nyt dansk eksporteventyr. Nå så Søren, hvad kan det blive? I får ikke så lang tid til den der. Vi klikker nu og siger ja, at vi ikke har rent drikkevand i 2030, var der 2, der mente, og 89% siger, at vi kan blive starten på et nyt eksporteventyr. Fordi, hvor er det med nogle jobskabelser? Det er der nogen, der har regnet på et tidspunkt. Hvis vi lige får det spørgsmål med også. Hvad kan vi tro, at det kan skabe af jobs? 400, 2.000 eller 4.000? Så et bud. Nu er vi jo teknologioptimister her, så det kan give et hint. Så ser vi, hvad kan svaret være? Ja, der var 80%, der mente, at det var 4.000 arbejdspladser. Hvem var det nu, der fandt på det tal, Kirsten? Ja, der tror jeg, at jeg citerer dig for det faktisk. Jeg har ikke selv fundet på det. Nej. Der er nogle kloge nogen til at jamen, det er der blevet regnet på. Jeg skal lige, vi runder lige den her med om vi skal samle penge ind, at du markerede også på den, Karl Emil, om vi kan lave sådan en fond. Skal vi, bliver det bare en ny PSO-historie, som så skal vi rundt om hele den tur. Jørgen, du får også lov til at runde igen, du bragte den på banen. Men ellers så vil jeg også gerne videre til det med teknologierne, så vi lige får svaret på det. Synes jeg var helt fornuftigt input, der kom der. Vi tager lige en runde på det her med at skabe en fond og forsikre nogle midler på en eller anden måde, til den her udvikling kan ske, som ikke måske skal drukne hvert års finansfond. Så Karl Emil, du var først. Jamen, jeg er glad for, at man har lavet MUDP, som den hed. Danmark har så lavet VUDP, fordi vi synes ligesom vand skulle have deres eget. Det er også i medfør af en lov. Det blev lidt bøvlet, men sådan er det. Jeg synes, det kunne være dejligt, hvis man fik nogle offentlige midler til at støtte det her. Jeg tror virkelig på, at det kan blive en rigtig, rigtig stor forretning for Danmark. Og i dag, der omsætter vi faktisk allerede for 17 milliarder kroner. Man taler om også, at fjernvarme skal blive et stort område. De ligger nede på skaldet 5 milliarder eller sådan noget, så det er jo ingenting i forhold til det, man kan skabe på vand. Så der er et klart behov for nogle midler på det tror jeg. Valter? Ja, vi har jo faktisk finansieret grundvandskortlægningen, altså nitratdelen, via afgifter på vandet. Og de penge er jo så kanaliseret først over til amterne, dernæst kommunerne. Og der er jo lige lavet faktisk en kortlægning, som viser, hvor der er nitratfølsomme områder i Danmark. Men vi mangler faktisk stadig, og det synes jeg er vigtigt at holde fast i, hele kortlægningen af de pesticidfølsomme områder på lerarealer. Og det er noget, som man formodentlig kan lave for en 30-40 millioner kroner. Det er virkelig småpenge set i det samme spil. Og der mener jeg godt, man kunne lægge en afgift på de kubikmeter, som forbrugerne har. 10 øre, så ville vi have løst det problem. Er problemet løst, eller det er kortlagt? Så har man udviklet nogle metoder til at kortlægge, eller hvordan man skal kortlægge det, og så har kommunerne, hvis det er den løsning, man vælger, været ude og lave kortlægningen. Og så kan man så er det så op til kommunerne at gå ud og
sikre sig, at man ikke har pesticidforbrug i de områder, som er særligt pesticidfølsomme. Okay, altså og så starter slagsmålet. Ja, det var en del af løsningen, men det var så der man går i gang her. Men det var den, jeg lige skulle have med. Vi havde parkering fra... Er du okay, Charlotte? Nej? Ja, det var en farlig spørgsmål. Så ja, du må lige lov at komme til, og så Jørgen, så runder vi lige den med muligheden for at finansiere forskning den her vej. Jamen altså, jeg tænker, det her med forskning og udvikling, altså det er jo noget af det, Danmark gerne skulle være gode til i det hele taget. Hvor vandområdet for mig at se, det er et område på linje med alle mulige andre områder. Når vi snakker finansiering, jamen så det her med, at man opkræver det fra borgere og virksomheder over vandprisen, det er ikke den mest hensigtsmæssige måde at gøre det på. Så stod jeg og tænkte på en anden ting. Du siger, at det er 3% af vandet, som er ferskvand. Men kun de 0,8% er tilgængeligt, fordi resten det er bundet i isen. I det sydlige Spanien, hvor man for eksempel dyrker vandmeloner, jamen altså, der er man jo nu begyndt at indvinde og afsalte havvand. Og hvis det nu var meget, meget dyrt, så skulle det afspejles i prisen på vandmeloner. Men det gør det ikke. Altså, de teknologiske muligheder, de flytter sig også. Og vi kan da se, når vi sådan snakker med de lande, vi eksporterer til, at den her danske disciplin med, at vi rykker det op af undergrunden, og vi bruger det mere eller mindre som det er sådan lidt specielt dansk. Ja, jeg har faktisk haft den tanke, at hvis vi nu begynder at lave, at vi faktisk rensede grundvandet i Danmark, så kunne vi få afprøvet de teknologier, så skulle vi også eksportere dem. Men jeg tror, det bryder lidt med det her, der bliver sagt om, hvorvidt vi skal have grundvand som den absolutte og rene ressource. Men jeg tror også, at det er fra Danmarks Naturforening på nakken der. Men der er vel et eller andet lille paradoks i, at vi siger, at vi er super gode til alle teknologierne. Hvis alle de andre så renser overfladevand, og vi ikke gør det, så kan vi jo ikke hjælpe dem med den løsning. Nej, nemlig. Så der er et lille paradoks til det. Men Jørgen, du får lige lov til at sige det her. Altså jeg tror, en vand-PSO, altså det må være et spørgsmål om, hvordan man indretter det. Det må kunne håndtere sådan, så det kan være en fast kubikmeter afgift. Det vil jeg ikke være så bekymret for. I Sverige og i England, der finansierer de noget af deres teknologiudvikling i vandbranchen via en kubikmeter afgift. Og når jeg foreslår det, så er det jo fordi, at jeg erindrer for et par år siden, at der blev lavet en undersøgelse blandt danske borgere, der sagde, at de er parat til at betale mere for vandet, bare der er sikret grundvand af den rigtige kvalitet. Så der er måske ikke en modvilje i befolkningen, og det er rigtigt, Kirsten. Vi har fået en UDP. Det er super godt, og tak for det. Men du ved, vi kæmper år for år med, at der ligger noget i den kasse overhovedet. Og jeg frygter bare for det kommende års finanslov, at det ser virkelig sort ud. Så det er lidt op ad bakke. Og til Charlotte, det kan godt være, at vandet bliver lidt dyrere, men hvis du skal ned fra 200 til 50 liter per gris, så skal der altså ske noget teknologiudvikling. Noget af teknologiudviklingen, kan man sige, de udsigter, vi har, det er små virksomheder, og de har altså brug for at blive støttet i teknologiudvikling. Så hvis du skal blive mere effektiv, så skal vi også have mere teknologiudvikling. Så kan vi diskutere, hvordan det bliver finansieret. Men på grund af erhvervsstrukturen, så mener jeg, at det offentlige skal investere i det. Der tager vi, på det punkt, der lukker vi. Vi får ikke lavet en vand-PSO i dag. Den er nu placeret. Jeg er sikker på, at den vil leve videre i den politiske debat en tid nu. Og så tror jeg nok, jeg vil godt lige høre til det her spørgsmål. Jeg synes, vi skal holde fast i det spørgsmål, der bliver rejst om teknologierne. Og Charlotte, du siger da også, jamen der kan afsaltes noget vand. Vi kan måske faktisk, har vi renset teknologierne til at kunne bruge mere overfladevand. Er der nogle andre veje i det her, som hvor vi siger, jamen vi har vores særlige lille model i Danmark til at absolut at insistere på grundvand. Det er 100%, startede vi jo med at fastlægge. Er det nu lige hele billedet? Er der nogle teknologier, vi overser? Er der nogle muligheder, vi faktisk ikke bruger, eller som resten af verden skal bruge? Så, Kirsten? Jamen det er der da helt klart. Dilemmaet er bare det, at så snart vi åbner op for eksempel brug af filtre eller rensning af den ene eller den anden slags, så vil der også være et argument for dem, der går ind for, at landbruget for eksempel skal have lov til at sprøjte noget mere, for at sige, pyt der med det, fordi så kan vi bare rense vandet bagefter. Og så ryger hele den stærke fortælling, vi har i Danmark om, at vi er i stand til at hive grundvandet op og drikke det stort set urenset, som er det, der giver os så stærkt et brand i forhold til eksporten. Så det vil jeg ikke være med til. Det vi jo kan overveje, det er, hvordan vi så, fordi der er jo sådan set virksomheder, der arbejder med filterteknologier og så videre i Danmark. Vi har en ganske udmærket en over i min valgkreds, som kan den slags, og de vil jo selvfølgelig gerne have lov til at demonstrere det på danske
boringer osv. Og det er der, jeg så har... Det synes jeg ikke, vi skal gøre, men vi kan jo overveje, hvordan kan vi styrke dem i øvrigt med at udvikle den slags teknologier, selvom vi måske ikke kan bruge det herhjemme. Og nu ved jeg godt, at jeg selv modsiger mig selv lidt, fordi det der med det stærke hjemmemarked har været rigtig godt. Ikke? Ja. Så der er altså det, der er en lille paradoks der. Karl Emil, du? Jamen, jeg synes jo, at det er interessant at snakke rensning, fordi hvis bare det kan flyde, så kan vi ved hjælp af dansk teknologi lave det om til drikkevand. Men det kunne være interessant at spørge her med jeres klikker. Jamen, er det danskerne vil? Og det har vi jo spurgt om masser af gange. Altså lige et øjeblik, jeg tager det med, og det kommer. Okay. Når nu havde jeg egentlig tænkt, at vi skulle til at runde af, men okay. Det er godt lige tage den. Synes du, at vandværkerne skal hjælpe med eksport? Det springer vi lige over. Vi tager lige den sidste. Er det nødvendigt, at Danmark tager sig på at udnytte urenset grundvand til drikkevand? Sådan var det. Altså vi skal bare have bevare den rene ressource. Nej, vi kan lige så godt rense vandet, og så demonstrere nye teknologier på hjemmemarkedet. Så får vi det lige med. Vi klikker lige A eller B, og så får vi lige afklaret den sag. Der var nu alligevel nogen, der synes, at vi kan 22%, der siger, at vi kan godt lige rense. Er det noget, der vil byde ind på? Nogle af de tilstedeværende, der vil byde ind på den? Med teknologimuligheder? Ja, det var en anonym afstemning, det er ikke det. I har lov til at mene, at det var bare en opfordring til, hvis man synes, det var. Og kom det bag på dig, Karl? At det alligevel var... Hvor meget var det? 22%, der siger, ja, det er helt vanvittigt. Ja. Og nu vil vi få et overraskende indlæg fra... Det kan ikke være repræsentativt. Danmarks Naturfredningsforening har også en synspunkt på den sag. Det har vi i høj grad. Det er jo sådan i Danmark, vi har en decentraliseret vandforsyningsstruktur. Det vil sige, at vi har mange små vandværker og nogle få store, som du jo repræsenterer. Og hvis man skal ind og lave vandrensning på alle de små vandværker, så bliver det rasende dyrt. Eller også må vi simpelthen lægge hele vandsektoren sammen, så vi får nogle vandfabrikker. Og det tror jeg ikke er særlig ønskværdigt. Det er heller ikke hensyn til livet i de små landsbyer osv. For det vil jo betyde, at nogle af de få ting, der er tilbage faktisk i småbyerne ude i det åbne land, de vil forsvinde, de få sammenbrud. Det bliver helt rørstrømsk over det her. Ja. Men jeg mener det faktisk, at vi skal passe på de små vandværker i så høj grad vi kan. Godt. Nu er det nu, man skal markere, hvis man vil ind i debatten her, for jeg er på vej til at runde af, fordi det var, der var valgt på, og så kører vi lige rækken hen her, og så runder debatten af. Så der var undskyld. Ja, så skal jeg da bare lige have øjnene åbne. Og der er to. Jamen, så tager vi lige sådan nogle korte spørgsmål, og det spørgsmål er ikke så meget kommentarer. Det er blevet stillet en gang, det var ikke blevet besvaret. Okay. Søren Krøgaard fra Frederiksberg Forsyning. Det er spørgsmål omkring, hvad må og bør forsyningsselskaberne i forhold til den grønne eksport. Ja. Det synes jeg bør... det vil jeg tage med. Vi beder panelet kommentere på den her med juraen omkring forsyningsselskaberne. Er der noget, der skal sende videre i det politiske sfære herfra? Det kan du. Tak. Ja, men det er rigtigt. Og der er et spørgsmål mere her. Hvilket? Ja, vi tager den samtidig. Nå. Jeg hedder Christina Brødsgaard, og jeg er geografistuderende. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at i den her diskussion her, der snakker I selvfølgelig meget om at udnytte ressourcerne og nye teknologier og sådan noget, men tænker man også på, i forhold, nu tænker jeg især, nu har I en fra fødevareindustrien inden, ikke? Men hele den her diskussion om, kunne det være, at det kunne svare sig at kigge på nogle andre muligheder med plantebaseret kost, om det måske kunne være en løsning, og vi også tænker det ind, i stedet for at det hele tiden er ressourceforbrug med vandet, ikke? Så. Forstår I? Så fik vi lukket diskussionen noget mere op her til mod afslutningen, så det sagde du også, at det var et nyt aspekt. Ja. Det er fint. Jeg synes, at det tager vi med nu i den afsluttende runde. Altså det med juraen var der lige noget. Vi når det ikke, Ole, fordi jeg har lovet nogen, der skal nå fly og sådan noget, så vi runder den her. Så vi får det med juraen, får vi lige kommentar på, og så siger vi, er der jo noget helt andet, vi skal kigge på? Er det virkeligheden måden at forbruge ressourcer det hele taget, der får os sat af sporet her, så det bliver et forkert problem, vi løser? Den bliver lige for at lukke diskussionen, så får du nok lige over alligevel, Valter, så var det ikke din helt sidste bemærkning før. Så du får lige den korte, og så får jeg lidt mere tid, og så skal vi runde af i løbet af et par minutter. Jamen, alle ved jo, at når man producerer kød, så koster det meget ude i landbrugslivet. Og det er meget billigere at producere vegetabilsk føde, så det er klart, at hvis man i stedet for at producere vegetabilsk kost, så vil man også bruge mindre vand. Og dermed så vil man også og mindre energi i det hele taget. Og det er måske at foretrække. Men og jeg har ikke nogen kommentarer til omkring det med. Du havde juraen med den lille vandmester i landsbyen der. Den fik du dækket der, så den får du ikke mere på. Kan du?
Jamen omkring vandselskabernes rolle eller mulige rolle i forhold til grøn omstilling, der kan man sige, der er vi jo kommet langt med det partnerskab, som du også har refereret til mange gange. Jeg tror for 2 år siden, da vi startede på det her, der ville DI ikke tage privat og offentlig partnerskab i deres mund. Det udtaler de nu, og rent faktisk er der sket noget. Men man skal, udfordringen er på en eller anden måde for at afgrænse og afdække risiko. Det er jo ikke de danske borgere, som skal tage risiko for eksporteventyr forskellige steder. Og der er stadigvæk en udfordring. Vi arbejder sammen med dansk industri, sammen med dansk miljøteknologi, på at beskrive forskellige modeller, man kan bruge. Det jeg også tror, der er behov for, jeg tror, det var det, du spurgte efter, det er jo afdækning af den risiko, der er, også på driftsgarantier, som man typisk skal give. Og der prøver vi så sammen med Eksportkreditfonden, de har også været inde i billedet på vindmølleeventyrene, og se, om man rent faktisk, om der er nogle mekanismer, der kan dække det af. For det er jo ikke os som danskere, som vandforbrugere, der skal dække det af på nogen måde. Godt. Tak skal du have. Og du afstår fra at kommentere på, at vi omlægger produktionssystemet, men det gør du ikke lov til, selvom jeg sagde jo, hvis vi omlægger på et tidspunkt til, at det rent faktisk, I får penge for spildevand, så er det Skarværk i dag vores største kunde. Ja. I får en god rabat, synes jeg, både på drikkevand og spildevand. Så vi betaler stadigvæk mere, end det koster. Nej, det mener jeg ikke. Så lukker vi kart. Ja. Det var det, værsgo. I forhold til den der vækstdagsorden, der bliver talt om, og i hvilket omfang vandsektoren kan bidrage til det. Altså, der er det bare igen, vi skal holde fast i, at det er monopolselskaber, og hvis vandteknologiselskaberne de gerne vil eksportere noget, jamen så er det jo ikke den almindelige borger eller virksomhed, der skal betale for, at udstyret det bliver stillet op, så de har en eller anden platform at eksportere fra. Så altså, det må man på en eller anden måde inddæmme og regulere dem som monopolselskaber. Den anden omkring den plantebaserede kost, som en virksomhed, der beskæftiger sig med at markedsføre kød, jamen så ligger det klart ikke inden for vores arbejdsområde. Nu laver man jo så de her opgørelser over, hvor meget noget et eller andet. Ikke? Altså man kan jo også gå ud og se på, jamen min græsplæne derhjemme, hvor meget vand falder der på en kvadratmeter græsplæne, så nydelsen af min græsplæne, hvad koster det i vand? Altså, så nogle af de her opgørelser, det er jo altså ikke så sort-hvid, og man skal også huske på, at når vi snakker omkring vandforbrug, det er ikke det samme som når vi snakker om klima. Altså det er jo mere regionale problemstillinger. Så den sammenligning ligger der ikke, og når oksekød det lander højt, så er det jo blandt andet fordi, at de er drøvtykkere. Altså vi andre, vi kan for eksempel ikke leve af det græs, som drøvtykkerne de lever af. Så den er ikke så sort-hvid. Nej, jeg tænker nok, at vi ikke lige forklarer det her på falderegler, men tak for det bud. Jørgen? Ja, jeg vil godt lige adressere det spørgsmål, som Frans stillede, om at man skal være bekymret af for den globale krise, eller teknologien klarer det hele. Og svaret er i virkeligheden, at ja, vi skal være bekymrede for den globale vandkrise. Vi skal huske, at den er global, men løsningerne er lokale. Men det er ikke nogen teknologisk udfordring. Altså, i dag er vi meget tæt. Teknologisk kan vi godt rense vand til en hvilken som helst kvalitet i en hvilken som helst skala. I lille skala eller stor skala. Vi mangler stadigvæk, at det er energieffektivt og dermed omkostningseffektivt. Men gabet bliver mindre og mindre. Så teknologiudviklingen er på vej. Det, der er helt afgørende, det er, på lokalt niveau, det er at få vandpriserne korrekt. Altså, Danmark har verdens højeste vandpriser, og vi er også den mest vandeffektive nation. Der er en sammenhæng. I Kalifornien betaler folk ikke noget for vand næsten. De bruger 400-500 liter per døgn, hvor vi bruger 100. Så at få vandpriserne ret, og så få forvaltningssystemerne på plads lokalt, det er de rigtig store udfordringer, ligger. Tak skal du have. Så får vi lov til at slutte af over ved politikerne. Kirsten, er der noget, du kan tage med dig i dag, er noget, der kan arbejdes videre med, og hvad skal vi vente i den kommende tid fra din side? Jeg vil bare sige, at jeg er helt enig i den der analyse med, at selvfølgelig skal vi være bekymrede. Det er en kæmpe stor udfordring. Men jeg mener også, at der er blevet taget politisk lederskab nu med de 17 bæredygtighedsmål, og at vi har muligheden også fra dansk side til at bidrage til de her løsninger. Så også en vis optimisme i forhold til det her. Så vil jeg bare lige kommentere på det der spørgsmål i forhold til grænsefladen mellem, hvad forsyningerne skal koncentrere sig om, hvad de må i forhold til samarbejdet med private
Og det arbejdede vi jo meget med i forbindelse med vandsektor, den nye vandsektorlov, og vi prøvede at udvide mulighederne for det, man rent faktisk må. Bekymringen er selvfølgelig hos, nu siger Carl Emil, at det er nyt i dansk industri, man overhovedet snakker om det her, det er selvfølgelig, at det bliver konkurrenceforvridende. Så det er den balance, vi har forsøgt at finde med den nye lov, men som vi må se, hvad kommer det så til at betyde i forhold til det her. Men jeg synes, det er overordentligt positivt, at vi nu har fået etableret det her. Det er selvfølgelig primært de store forsyninger, som har musklerne, som jeg godt kan mærke, rører rigtig meget på sig i forhold til, vi vil rigtig gerne mange ting. Vi har rigtig mange besøg udefra. Vi kan så meget, må vi ikke godt få lov til det. Og det er der, vi skal finde den der balance. Jeg håber, vi har fundet det rigtige snit her. Så vil jeg bare også kommentere på det her med, skal vi ikke også bevæge os over imod et andet forbrugsmønster? Fordi der er også en forbrugerside her i forhold til bæredygtighed. Der er et af de 17 verdensmål, det er jo også bæredygtig forbrug og produktion. Altså begge sider af den sag er vi nødt til at have med. Og nu har der været meget diskussion om en afgift på oksekød, fordi det er en af de meget ressourceforbrugende produktionsformer. Og uanset om man er tilhænger af en afgift på oksekød eller ej, og den blev banket ned under gulvbrædderne nærmest inden etisk råd havde fået lov til at præsentere ideen. Uanset om man er tilhænger af en afgift eller ej, så er vi nødt til at tage den her diskussion. Fordi som etisk råds rapport også viste, hvis vi bliver ved med at have det samme forbrugsmønster, som vi har i dag, så skal vi producere, jeg ved ikke hvor meget ekstra oksekød, og det kan simpelthen ikke rent fysisk lade sig gøre. Så vi er nødt til at slå ind på den her bane, og vi skal også have forbrugersiden med i den her diskussion. Hvis jeg bare lige må sige 2 ord mere. Jeg var til en præsentation af en firma, der hedder First Move forleden dag, og de analyserer, hvad gør first movers? Det er simpelthen sådan 3% af befolkningen, som altid er 5-6 år foran alle andre. Jeg ved ikke, hvordan de gør det, men de siger, at de der first movers, de bevæger sig over mod en mere plantebaseret kost. Så det kommer vi til. Ja, sådan. Det skal nok komme, sådan den bliver det. Men hvad hedder det? Jeg skal runde af, fordi nu er tiden gået, og der er masser af gode spørgsmål og diskussioner. Jeg håber, I fik noget med hjem. I kan få med hjem den, der ligger på jeres stole her rundt omkring, og hvis ikke vi har en, så har vi flere nu. Det er et DHI-produkt, og Jørgen, 2 ord om, hvad det er for en ting? Det er et spørgsmål om, at vi har... Er du blevet skruet ned? Jamen, jeg kan vist nok råbe... Ja, sådan er det er en klimafilm, som vi har lavet, og som vi har brugt i forbindelse med undervisning af folkeskoleklasser fra 6. til 9. klasse, hvor din forgænger Ida var indgår i filmen, og så, hvor vi prøver at forklare den globale klimaudfordring og klimatilpasningsudfordring. Ja. Så vil jeg gerne sige også til sidst, at det er ikke nogen commercial, kan jeg sige, fordi det er ikke noget, vi tjener penge på. Men hvis I synes, at jeres børn, eller hvis vi kigger på potentielle børnebørn, skulle prøve at interessere sig lidt for vand og vandudfordring, så har Udenrigsministeriet og FN's Miljøprogram arrangeret et spil, online spil omkring verdens vandudfordringer, som vi kalder Aqua Republica, og det er rettet mod gymnasieklasser og afgangsklasser i folkeskolen. Der kan man, hvis man går ind på Aqua Republica, så kan man melde sig til 31. august, og så deltager man i en konkurrence med andre skoler og andre klasser om et spil, hvor det går ud på at prøve at lave en fornuftig forvaltning af vandressourcer. Så fik vi det med også, og vi siger tusind tak til alle sammen, og vi giver hinanden en stor hånd.